Jeg vil gerne byde velkommen til en person med mange hatte. Han har været den frække fyr nede fra Villavejen, en drillagtig og måske ondsindet nisse med en funky nissehue. Og så har han skrevet og instrueret film om noget af det allermest uhyggelige, der findes, nemlig den glidende stemning i et dysfunktionelt moderne kærlighedsrelation, hvor mandens rolle udgrænses i takt med glidningen fra forelskelse til det etablerede parforhold. Og så er der vist også noget med en rigtig gyser og et større internationalt gennembrud. Hjertelig velkommen til skuespiller, manuskriptforfatter og instruktør Christian Tafdrup. Tak skal du have. Tak. Hvad synes du om introen? Det er smirrende. Smirrende? Ja, det synes jeg. Tak for de ord. Hvad det er jo ikke altid, man opfatter til sådan selv. Nej. Så det er jo... Ja, jeg synes alt, hvad der står er rigtigt. Ja, det er sgu da heldigt. Vi har ikke tjekket det. Nej, hvad hedder det? Det er fordi, jeg tænkte, det var ret sjovt, det der med, at nogle gange så skifter sådan en offentlig figur lidt karakter for en. Jeg kan huske, jeg så der først en anden, der hed Lærkevej, hvor du sådan var den flotte, lidt mystiske fyr nede fra enden af vejen, og der var et eller andet, og det var sådan lidt der, hvor man lige sådan holder sin kæreste lidt hårdere i hånden, når han kommer ind i billedet, for det er lidt irriterende også, at han er der, og går er så flot i det der middelklasse der. Og så blev jeg sgu ret rystet, da jeg så den der en frygtelig kvinde, og hele den der også debatten om det, og hele det der, du blev kastet ind i, da du så trådte ind med dine egne ting på scenen. Hvordan, altså lige nu har du lige lavet lidt film i foråret. I januar sagde du optaget film. Hvad fylder lige nu i dit arbejdsliv? Du havde sådan en optagelse i, var det ikke september, du havde optagelse? Hvad noget? Jo, Pigedyr, en ny dansk film, der kommer næste år. Jamen det er rigtigt, jeg har fået nogle roller i film, som jeg har taget imod. Det er jo langt imellem nogle gange som skuespiller. Ja. Jeg har ikke spillet teater i 8 år, det er det ellers det, jeg er uddannet til. Yes. Men i takt med, at jeg begynder at instruere, så faldt det ligesom lidt væk. Jamen så min tid går meget på at skrive manuskripter, og har gang i rigtig meget, men altså, jeg oplever ikke det der med at have lavet et gennembrud, gør, at tingene bliver nemmere. Det tror folk måske. Du skal stadigvæk have noget at fortælle, og er i konkurrence med nogle andre dygtige mennesker. Så jeg har egentlig brugt de sidste 3 år på ligesom at sidde derhjemme og skrive på manuskripter, både danske film og amerikanske film. Jeg synes, jeg har gang i lidt for meget, og at det går lidt for langsomt. Ja. Men jeg bestemmer det desværre ikke selv. Så der går lidt tid, tror jeg, før jeg laver en film igen. Ja. Og det kan godt være, at jeg mærker frustrerende. Men til gengæld bliver jeg jo dygtig til at skrive, fordi jeg gør det hver dag. Så skriver du til andre? Nej, jeg skriver til mig selv. Altså, jeg skriver både alene, og så skriver jeg med min bror, som jeg har skrevet Speak No Evil og Frygtelig Kvinde med. Det går lidt stærkere. Men jeg har også nogle projekter, hvor jeg sidder helt alene. Ja. Og der er det altid en lidt længere proces. Så du har alle mulige ting i sådan forskellige niveauer af... Ja, det har jeg. Noget af ligesom så synops, historieudvikling, og noget af sådan et 5., 6. draft på film. Så har jeg også skrevet ting, der er blevet afvist, så er det ligesom forfra, eller søge nogle andre steder hen. Og så jeg lever lidt sådan en forfattertilværelse, og savner også lidt at komme ud. Altså det er jo 5 år siden, jeg instruerede, så det er ikke sådan noget med, ligesom man gør det hver dag, og det tror jeg mange instruktører oplever, at det er jo ikke noget, der går år imellem for de fleste, ikke? Og det kan godt være lidt svært, fordi det er enormt svært at instruere, og kræver enormt meget selvtillid. Så det der med at komme tilbage efter 5 år, det er altså ikke helt nemt. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Hvad bliver der lavet? 8-10 danske spillefilm om året? Eller sådan noget? Jeg tror, det er lidt mere efterhånden. Det var det engang, men nu tror jeg, det er 2025. Okay, der er jo sindssygt mange ombud. Men der er mange ombud, ja. Jeg har engang gået på manuskriptuddannelsen på Syddansk Universitet, og da jeg kiggede rundt i det lokale, lige inden jeg stoppede, så kiggede jeg på sådan 150 mennesker, der alle sammen ville det samme. Ja. Og så tænkte jeg er ikke den, der vil det mest her. Nej, altså man skal virkelig ville det. Man skal ville det meget. Fordi det er jo også tit, det går dårligt. Altså jeg sidder også og skriver på noget, hvor jeg genlæser, nogle andre læser, og tænker sådan, den er der altså ikke endnu. Nej. Og så er det forfra. Altså det tror jeg, alle manuskriptforfattere, lige meget hvilket niveau de er på, kan genkende, at det er et langsommeligt og svært arbejde for langt de fleste. Hvordan er sådan en krydsbefrugtning af dit skuespilfaglighed og dine opgaver, du laver, med det, du selv skriver? Altså, er der nogen sådan kreativ... Det er sjovt. Altså, for mig er det meget opdelt. Ja. Det der med at være
kalde det mange kasketter, men det med at være skuespiller, manuskriptforfatter og instruktør, er for mig 3 meget forskellige ting. Yes. Og selvfølgelig ved jeg noget, fordi jeg er skuespiller, men jeg synes, det er noget, arbejdet er helt forskelligt, og jeg kan heller ikke rigtig bruge det til noget. Altså jeg kan selvfølgelig tjekke nogle ting af, eller sige nogle replikker, eller stille mig op på gulvet, men man er jo ikke nødvendigvis en god instruktør, fordi man er en god skuespiller, eller omvendt. Så for mig har det jo aldrig været sådan noget med, at jeg var skuespiller, og så voksede der en drøm om at instruere ud af det. Nej. Det har været parallelle spor hele livet. Yes. Og jeg synes stadigvæk, det er meget, meget adskilt for mig. Jeg er heller ikke, når jeg er med i en film, så er jeg heller ikke en, der blander mig særlig meget, eller begynder at tage over. Eller hvis jeg instruerer, så er jeg heller ikke en, der spiller for overhovedet. Jeg er, tror jeg, 2 meget forskellige personligheder, om jeg instruerer eller er skuespiller. Og så den tredje, det er jo så at sidde der og skrive. Det er jo en helt tredje det er måde det, og at det være kender på. du selv, men det er jo i virkeligheden også det, der tager længst tid måske. Og det kræver jo en disciplin, og det er jo virkelig sjovt, og det er også vildt udmattende. Ikke? Ja. Og jeg kender det for mig selv. Selvkritikken er enorm. Ja. Altså jeg synes ikke, jeg er jo glad for din ros, jeg synes jo ikke nødvendigvis selv, jeg er vanvittigt dygtig. Nej. Jeg synes, jeg er ambitiøs, og at jeg kæmper helt vildt. Ja. Men jeg synes jo, i glimt af, at jeg er dygtig, men det meste af tiden synes jeg jo, at jeg er elendig. Og i det, der skal man finde sit overskud. Men det gør jo, at man har kritisk sans, og ikke bare slipper noget afsted som det første. Og det udgangspunkt kan jeg egentlig meget godt lide, at det ikke skal være nemt. At det skal kræve det hele, og det skal være godt, det man laver. Og så tager tingene tid. Har du nogen sådan rutiner, når du skriver? Altså er der bestemt... Nu har du familieliv og syge børn og alle de ting, som... Ja, altså det er faktisk blevet nemmere at strukturere, efter jeg fik børn. Ja. Fordi før, jeg boede alene i mange år, der skrev jeg sådan på alle mulige mærkelige tidspunkter, og det var meget romantisk at sidde om natten, når der kom intet ud af det, og jeg blev væk fra arrangementer og sådan. Men nu kan jeg jo ikke det. Nej. Til gengæld synes jeg er mere produktiv, fordi hvis jeg skriver jeg mellem klokken 10 og 3, og så skriver jeg ikke mere. Kun hvis der er en deadline, ikke? Yeah. Men jeg får ikke særlig meget ud af det, men jeg debuterede som filminstruktør for 10 år siden, og altså spillefilmsinstruktør, og min datter er 10 år, og i den periode har jeg alligevel lavet 3 film, plus alt muligt andet, serier og så videre. Så jeg synes, det der med at sætte det er lidt på form. Det gør egentlig, at man er mere produktiv. Så rutinen er kommet lidt ud af, at det er nødvendigt. Det er ikke, fordi jeg skal sidde med en bestemt kop kaffe på en bestemt plads. Og, altså slet ikke. Det er kedeligt og tørt og sidder tit det samme sted. Går ikke ud på caféer og sidder og skriver i hånden og sådan noget. Det er meget sådan styret arbejde. Yes. Ja. Når du så sidder og skriver der mellem 10 og 3, og du har tiden, hvordan skriver du så? Altså, du siger, du er kritisk. Har du den kritiske stemme med, når du skriver, eller hvordan er den der udveksling mellem det kritiske og det sådan kreative? Det kommer jo i faser. Altså, det kan tage, altså, i starten skriver man jo ikke særlig meget. Når jeg arbejder med min bror, for eksempel, så snakker vi jo. Vi kan godt snakke et halvt år, hvor vi også går ture. En frygtelig kvinde, der snakkede vi jo lang tid. Ja. Sad og drak os fulde og snakkede. Så skriver man lidt noter ned undervejs. Men så synes jeg, det allersværeste ryg, det er jo at få de første tanker ned på papir. Ja. Altså lave det man kunne kalde et treatment. Man kan godt 10 sider eller sådan noget? Ja, for os er det sådan noget 20-30 sider, men hvor du har en ret præcis gennemgang af hver scene. Og det synes jeg er fedt, før du begynder at skrive manuskript og dialog. Så er det for mig, jeg er ret konservativ i det, vide hvad scenerne handler om. Yes. Når man læser det første gang, og især når man så læser sit first draft første gang, det synes jeg er smertefuldt, fordi der er rigtig meget, der ikke fungerer. Og jeg synes, når man så over det, og har fået rigtig god feedback fra alle mulige, og folk, der har kritiseret det, så bliver det kun sjovere derfra. Og jeg har lagt mærke til med årene, altså jo mindre forfængelig jeg er, jo tidligere jeg deler mine idéer, og snakker højt om det til andre, jo nemmere er det. Hvor jeg før i tiden, hvor jeg var lidt mere blufærdig, gemte det til det var helt færdigt. Man vil gerne komme med det store. Ja, og jeg læste sådan Taxi Driver-forfatteren der. Han sagde nemlig, at tricket var for ham bare at tale højt hele tiden, sidde på bar med vennerne, pitche sine idéer, ikke være bange for, at folk hader det. Det gjorde, at han rykkede hurtigere. Og det har faktisk hjulpet, at jeg ligesom bare fortæller, hvad synes I om det her, i stedet for at gå og vente på det rigtige øjeblik. Ja. Så andres noter, andres kommentarer, at være brutal mod det, man skriver, det gør egentlig, at det kan være smertefuldt, men også, at man pludselig ser, gud, det er jo derfor, jeg skal jo derhen med det. Ikke? Og så synes jeg, at de sidste drafts
er sjovere, men vi snakker jo ofte på et forløb på et manuskript på 4 år. Ikke? Ja. Der var en frygtelig kvinde en undtagelse, fordi vi gerne ville prøve at lave noget hurtigt, hvilket der kom noget godt ud af. Men normalt, så er det en proces, der er overlang. Ikke? Så når I har det der første treatment, eller det første sådan outline af det, hvor tidligt tager du, enten dig eller dig og din bror, andre ind i rummet og så lader dem kigge med? Jamen det kan vi godt gøre, hvis det er nogen involveret. Altså hvis man ved, der er en fotograf, man gerne vil have på, eller en producer. Men ellers så tror jeg, vi lader nogen læse det første draft, som jo typisk er sådan noget 110-120 sider. Ikke? Yes. Og det er aldrig en behagelig oplevelse. Det synes jeg sgu ikke, det er. Men så trækker lidt nogle gange, det er jo tit, man leder efter, hvad handler det egentlig om? Ja. Hvad vil jeg fortælle? Hvad er genren? Hvad er tonen? Men så har jeg lidt sådan her, hvis der bare er én scene, som er god, hvor jeg kan mærke, Gud, der er noget af det handler om. Så handler det om at finde ud af, hvad er det inde i den scene, som gemmer på en eller anden sandhed, og så prøve at sprede det ud over resten. Ja. Fordi det er tit det, man synes, jeg oplever, det er, at det strider i 5, 6, 7, 8 forskellige retninger. Det gør det også, når man sidder og klipper en film. Ja. Så det nogle gange, så kan man godt mærke, Gud, her er noget, jeg rigtigt, det føles rigtigt. Der er energien. Og så tager jeg den scene ud, og så kan jeg skrive resten om, ikke? Jeg har hørt det sagt af en af mine kolleger, begyndte en redaktør, som sagde det der med, at når man er ved at være færdig, tror man er ved at være færdig med en bog, så skal man ligesom tage vandet fra den der side, så gå tilbage med det. Ja. Og jeg har selv oplevet min egen bøger, at det sidste del af mine bøger, det er den, der har været nemmest at skrive og bedst. Ja. Og jeg har nok ikke været helt grundig nok til at gå tilbage og få det samme energi hele vejen igennem altid. Nej, jamen der er et eller andet med, at man rammer, når man rammer den der, lige pludselig er den der. Ja, og så sidder man bare, men drømmen er jo, man sidder der og bare sidder. Det tager 2 år at komme hen til det sted, og så kan jeg ikke overskue at gå tilbage til. Men det der, jeg går tilbage til, det er, hvis jeg har skrevet nogle sætninger helt i starten, uden jeg vidste, hvad det handlede om. For eksempel med Speak No Evil, hvor vi i lang tid ikke vidste, hvad fanden det var for en film, vi var i gang i. Så kunne jeg gå tilbage i nogle tidlige notater, og så havde jeg måske skrevet 1 eller 2 sætninger om, hvad jeg egentlig ville fortælle noget om. Ja. Og der er jo noget rigtigt i det, siden jeg har skrevet det, uden alt det andet. Yes. Og så hvis alle mulige siger, det er en kærlighedshistorie, det er slet ikke en gyser. Hvad var det egentlig, jeg ville? Og så være tro mod det. Så det har jeg nogle gange gjort. Men det der, du beskriver med, at man sidder, du ved, på værelset med under en lampe, der ikke lyser, man spiser tørt brød, og det regner ud for, og man så bare skriver derud af. Det er meget romantisk. Yes. Jeg oplever det kun i... Jeg oplevede det, da jeg var ung, men når jeg så læser det, jeg skrev, da jeg var rigtig ung, så er det jo heller ikke særlig godt. Nej. Så det er jo bedre, det jeg skriver i dag, men det tager bare længere tid. Men der tror der er sket meget dårligt for skrivende folk, at den der Jack Kerouac on the Road, der er historien jo, han skrev den på et døgn og et eller andet, og det er sikkert en myte, men den myte tror jeg har ødelagt rigtig mange forfattere, fordi så tror man, at man lige kan fikse det på en uge. Ja, altså man skal i hvert fald være Trier, skriver jo også om, at han skrev Dogville på en uge og var på stoffer og sådan noget. Jeg ved jo ikke, om det er rigtigt. Han har sikkert arbejdet med et treatment i flere år, og så skrevet, men jeg vil ønske, at jeg kunne nå derhen på et tidspunkt, men jeg tror, det er ekstremt sjældent, i hvert fald for mig, og ekstremt opslidende. For alle, tror jeg. Ja, og det er jo altid det, man trøster sig ved, når man snakker med andre, der skriver, du har jo skrevet det og det, jeg kæmper også. Og sådan noget. Det var meget dejligt ved at omgås forfattere. Man ser, jeg har ikke set nogen, der kommer gratis til det må jeg bare sige. Nej, og sådan skal det også være. Det er det. Ja. Hvor længe har du skrevet egentlig? Jeg har skrevet, siden jeg var tidlig teenager. Og hvad skrev du der? Dagbog. Ja. Jeg har været en meget flittig dagbogsskribent, og er begyndt igen. Hvorfor gjorde du det dengang? Jeg følte enormt meget. Alt om alt, og jeg var dybt... jeg var en stor, og jeg førte mange tanker og meget mørke, og jeg skrev ligesom alt ned. Og det jeg er ked af, når jeg genlæser noget af det, og det gør jeg virkelig sjældent, for det ikke til at holde ud, det er jo ikke så meget, hvad jeg har lavet i dag. Det er jo mere sådan en pige, jeg forelsket i tanker om døden. Altså meget store temaer. Mm-hmm. Og meget sådan lidt punk-goth. Jeg var meget stor The Cure-fan, og gik i lædertøj og øreringer og hørte altså hård musik. Og jeg dyrkede det melankolske, lidelsen. Og det kan man godt mærke på de der dagbøger. Ja. Så jeg kan næsten ikke holde ud at læse. Jeg ville ønske, jeg havde registreret mere, hvordan livet så ud. Altså helt faktuelle, konkrete handlinger. Men det er om kærlighed og sorg og Gud og identitet og sådan noget. Men jeg har utrolig mange dagbøger, og digte skrev jeg også. Og så begyndte jeg at spille teater der i en alder af 10 år, hvor jeg så begyndte at lave sådan sketches. Vi var sådan ret store Monty Python-fans, så vi fik et job på Vesterbro Lokal TV, hvor vi lavede
nogle små programmer, som var Monty Python-inspireret. Og i det kunne jeg faktisk godt mærke, der følte jeg mig mere hjemme, end at skrive poesi, for eksempel. Yes. Det der med at have en dramatisk idé, lave en sketch, at det var altid lidt komisk. Jeg har altid godt kunne lide komik og sådan noget. Så det gjorde, at jeg blev ambitiøs omkring at skrive teaterstykker og film. Og det har jeg gjort hele vejen op igennem min teenage-tid. Ja. Det er sjovt, du siger det med det melankolske og det mørke. Altså, når man sådan ser dig udefra af de der roller, du har sådan en lethed omkring dig tit. Altså, det var også derfor, tror jeg, at den der... Jamen, du virker sådan... Det virker som om det hele kører meget godt. Og så, det var også derfor, tror jeg, at den der frygtelige kvinde, det blev sådan et clash. Men hvordan ser du selv det melankolske mod det lette i dig? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg tror, med det der, det er jo også nogle gange, hvilke roller bliver du castet som. Og jeg har jo spillet meget teater, som har været måske lidt tungere roller. Ja. Men så kan man som skuespiller meget hurtigt ryge ind i sådan en, og han er... Altså, jeg har spillet skurk i mange år, fordi det har måske gjort én gang godt, og så får man det. Så der kan man godt blive lidt sådan puttet i en kasse. Hvor jeg føler måske, når jeg skriver, der åbner man jo op for nogle større eksistentielle temaer, men jeg vil give dig ret i, hvis ikke der er en lethed i det, hvis ikke man også har det sjovt, hvis ikke man omhandler det tunge med en lethed, så er det for hårdt. Ja. Fordi det skal jo også være, altså sådan skal livet jo også være, så det er jo sådan en balancegang, og de to ting kan godt eksistere på samme tid, men jeg kan ikke gå tungt til materialet. Jeg er nødt til at gå taknemmelig til det, og det flyder altid bedst der, hvor man griner. Og det er derfor, det er nogle gange godt, at man er to. Hvor du er alene, så kan du gå ned i et hul, fordi det ikke fungerer. Men det er meget bedre at bevæge sig. Drik nogle øl, grine lidt. Ej, hvad hvis man gjorde det? Ej, det kan vi ikke. Lad os gøre det. Altså, den energi er fed, ikke? Ja. Så jeg prøver faktisk, jeg har en tendens til at blive hævet nedad generelt i livet. Ja, okay. Men jeg prøver ligesom nogle gange at skubbe det væk, og så sige, så svært er det heller ikke. Og det rum kan jeg stadigvæk godt finde, men jeg kæmper lidt med, ligesom, at det hele er så... Altså hvis du spørger dem, jeg har været sammen med, så vil de også sige, at der er mange faser, hvor jeg er ekstremt selvudslættende og destruktiv i forhold til mit arbejde. Ikke? Ja. Og så kan folk sige, min mor, eller altså folk, der har været tæt på mig, sige sådan, sådan var det jo også for 5 år siden. Der sad det jo også over hjørnet, så det skal jo nok gå alligevel. Ja. Så men begge ting har lov til at eksistere, synes jeg. Ham der, den der følsomme teenager, der skrev lidt digte og lidt om døden og livet og hende der pigen fra parallelklassen, eller hvad han skrev om. Hvad tror du, han ville være sådan... Hvad fanden ville han se, hvis han så på dig nu? Ville han være lettet eller skuffet? Eller sådan, er du ikke mark nok? Eller hvad tror du, han ville se i dig nu? 2 børn og det reelt. Ja, men han vil nok se en meget mere almindelig mand, der også har et hverdagsliv, hvilket er godt. End han havde forestillet sig? Ja. Han vil også være lidt skuffet over det, at det trods alt ikke var blevet til mere. Det vil jeg sige. Altså, jeg tror, mange kunstnere har tidligt storhedsvanvid. Ja. Han havde helt sikkert været skuffet over, at jeg ikke havde vundet Den Gyldne Palme 2 gange, og ikke var et stort internationalt navn, og havde ændret filmkunsten. Var det det, du tænkte, du skulle? Jeg havde meget store tanker. Jeg synes, det er jo også gratis. Var det filmkunsten, du tænkte, at det var den, du skulle ligesom... Ja, jeg har aldrig drømt om, heller ikke dengang, at blive en kæmpe stor skuespiller. Det har jeg ikke drømt om. Jeg er en god skuespiller, synes jeg. Og jeg har det vidunderligt med det. Og jeg har vildt det hele mit liv. Men jeg har aldrig nogensinde drømt om at blive Mads Mikkelsen eller... I don't know, en kæmpe stjerne. Aldrig haft store idoler, der var skuespillere, men jeg har haft ondt i maven og ligget søvnløs, når jeg har set Lars von Triers film, eller Buñuels film, eller Fellinis film. Så har jeg simpelthen haft en jalousi, som var så enorm, at den eneste måde, jeg kunne finde tilfredshed ved livet, var at opnå det samme. At komme på det niveau. Og det har jeg jo sluppet lidt, fordi jeg er midt 40'erne nu, men det er jo ikke helt slut, men det gør jo også, at du smadrer dit eget liv, og du smadrer det, som er almindeligt, hvis du kun går efter den der. Fordi når man så opnår den, betyder det sikkert ikke så meget. Men så tror jeg, han ville være skuffet over at det trods alt ikke var blevet til mere. Og at jeg alligevel blev tynget ned i parforhold og børn og realkreditlån og sommerhus, han ikke kan få solgt, og alt det der almindeligheder. Men livet er jo almindeligt også. Det. Og det tror man ikke altid som teenager. Nej, det gør man slet ikke. Det er fantastisk. Jeg kan godt lide standarden. 2 gyldne palmer og så være på den hylde der, som der er 5 måske instruktører. Præcis, på, 3, men det er jo ikke, fordi ambitionen ikke stadig er der måske en palme, ikke? Ja. Men jeg taler ikke så højt om det mere. Bare en enkelt.
det er fint. Jeg synes det er også beskeden, synes jeg, du ligesom har... Ja, men altså, jeg kan ikke være Bille August, der vælter den ene palme ned efter den anden, eller hvad mange det nu er, han har fået. Jeg har Pelle Venegård med.